Vi vil lave en Ask Me. Okay, og det første spørgsmål er fra Maria. Som er en af mine veninder. Ja. Som ikke går i klassen. Hun er et år yngre. Et år yngre. Hvad har sagt kæledyr? Ja, jeg har et marsvin. Og det er rigtig sødt, og det hedder Askepot. Og min søster, hun har også et marsvin, og de er faktisk søskende, og den hedder Kiwi. Det er sådan lidt mærkeligt. Kiwi. Og så det er dig, der skal sige det. Hvad skal jeg sige? Chrissa her, hun har også en hund. Ja, jeg har en hund, der hedder Mille, som I nok ved fra Chubby Bunny-videoen, som Sara stadig forkert. Hun skrev det med O, altså Bunny er med U. Det ved jeg. Og jeg vil lige sige undskyld for alle stavefejl, der er, fordi I don't know. Det er ikke mig, der redigerer i videoerne. Jeg er dårlig til sådan noget. Okay. Og det bare så I ved det. Vi ved godt, at ristet løg er min, og ikke A. Eller jeg vidste det i hvert fald godt. Yndlingsfarve er begge to. Orange. Marineblå. Marineblå er også pæn. Ja. Mit hår er Jeg tror irriterende. snart, det begynder at regne. Der er i hvert fald nogle meget sorte skyer derovre. Okay. Det kan man ikke se. MAC with no Et eller andet make-up-mærke. Ja, og jeg tager MAC. Shore eller sådan noget. Jeg bruger ikke make-up. Jeg ved det ikke. Jeg har ikke noget selv. Jeg bruger en læbestift, som jeg købte, og jeg forstår Hvad ikke. synes I om makeup, og hvornår vil I bruge det til dagligt? Jeg vil faktisk nok bruge det, altså sådan måske Jeg tror, jeg vil begynde efter jeg går ud af skolen. Jeg ved det ikke. Jeg tror, jeg vil begynde at bruge måske en lille smule gå med mascara, efter jeg er blevet konfirmeret i skolen. I don't know. Men jeg synes, det er okay at tage mascara på, hvis man skal til Fødselsdag eller en eller anden. Noget i den stil. 60 års fødselsdag. 60 års. Kun til 60 års fødselsdag. Til runde fødselsdager. Fødselsdager. Ja. Fødselsdage. Okay, 1, 2, 3. Lea er awesome. Oh my god, ja. Okay. Og så Senja, hun har skrevet, hvad er jeres yndlingsflag? Helt klart fransk. Tysk. Jeg elsker tysk. Jeg elsker Altså, fransk. Jeg elsker tysk. Ser det ud som om, jeg billedkunst. krammer nogen lige nu? Nej. Nå, okay. Jeg krammer. Yndlingsretter er begge to. Forloren har. Lasagne. Jeg elsker virkelig lasagne. Silke er awesome. Ja, det er hun. Yndlingsdyr. Den er svær. Flodhest. Jeg ved ikke, hvad mit yndlingsdyr er. Gå din vej. Er du her kan lave bagvendt salto mortale i den? Ja. Det er bare min far, han laver baglæns salto mortale i. Vi kan Min lige... hobbyborg. Ja, okay, den er virkelig svær. Yndlingsdyr. Øj. Det ved jeg ikke. Bare sige et marsvin. Nej. Så sig elefant, giraf, løve, tiger, hund, kat, numse. Hamster. Okay. Hamster. Gnaver. Ja. Bortset fra rotter og mus. Ja. Okay. Maria, hun er sej. Ja, det er hun. I den grad. Jo. Nu. Okay. Hej igen. Vi elsker dig. Okay, det er rigtig sjovt. Kom her. Jeg elsker det her. Ja, man får ikke det fint. Jeg har overhovedet ikke lavet sådan. Det var overhovedet ikke lavet. Kom tilbage. Hej. Vi holdt lige en lille bitte pause. Så vi så valgte at filme af en eller anden grund. Ja. Din numse. Lækkert. Jeg er ret brutal.
Sara hyper. Ja. Jeg har lige spist en filuris, det gør mig hyper. Filuris gør Sara hyper. Ja. Okay. Okay, jeg tror, det var alt for i dag. Vi ses. Hej. Hej hej.